Hej og velkommen til Nikolajs tegnebord. I dag skal vi kigge på, hvordan man tegner et hoved. Det her er den første video i en serie af videoer, så hvis I har noget, I synes, jeg kunne gøre bedre, eller noget, som I gerne vil se, jeg tegner i fremtiden, så skriv en kommentar nede under videoen. Der er selvfølgelig mange forskellige måder at tegne et hoved på, men jeg vil fokusere mest på den måde, jeg selv gør det på. Den metode, jeg selv bruger, er baseret på noget, der hedder Loomis-metoden, men forhåbentlig er der noget, I kan bruge lige meget hvilken stilart I tegner i. Husk på, at når det kommer til at tegne, så er der kun de regler, du sætter for dig selv. Du kan gøre lige, hvad du har lyst til. Og med det sagt, lad os komme i gang med videoen. Som sagt handler den video om, hvordan man tegner hovedet, så jeg tænkte, at det var en god idé lige at starte med at vise nogle af de hoveder, jeg selv har tegnet. Der er nogle lidt mere realistiske og nogle lidt mere stiliserede, lidt manga tegneserieagtige hoveder over til højre. Men inden vi begynder at tegne, så synes jeg, at vi skal bruge vores øjne. Det første vi skal gøre er at observere, altså kigge på nogle referencebilleder af det vi gerne vil tegne, hoveder og så videre. Og så skal vi prøve uden referencebilleder tegne nogle hoveder selv, og så kan vi lege lidt med nogle stilarter til sidst. Her har vi nogle ganske almindelige kranier, set fra forskellige vinkler. Jeg kan godt lide at starte med at kigge på kraniet, fordi det giver os mulighed for at kigge på hovedets underliggende struktur, uden at blive distraheret af de små detaljer. Det første vi altid bør gøre, når vi skal lære at tegne noget nyt, er at kigge efter de punkter, der går igen, og hvordan vi kan simplificere formen. Og hvad mener jeg med at simplificere formen? Jeg mener, at vi bryder vores motiv, altså vores kranie, ned i simple former, bestående af firkanter, cirkler og cylinder. Med de tre former bør vi kunne simplificere alt. Når vi skal tegne noget med simple former, så er det vigtigt at starte så stort som muligt, og derefter arbejde sig ned i detaljerne. Når vi kigger på kraniet, vil jeg mene, at den mest åbenlyse måde at simplificere hele formen på, vil være at putte det i en kasse. Hovedet er selvfølgelig ikke firkantet, men en kasse passer faktisk nogenlunde rundt om hovedets form. Kassen giver os mulighed for at forstå hovedet som et tredimensionelt objekt, altså noget, der har en forside, en bagside, en top og en bund, også selvom vi ikke kan se alle sider på samme tid. Personligt kan jeg godt lide at bruge lidt mere organiske og runde former, når jeg simplificerer, men kassen er et godt værktøj til senere, især hvis man skal tænke i perspektiv. Men lige nu vil jeg foreslå, at vi faktisk deler hovedet op. Den måde, jeg foretrækker at tegne hoveder på, er inspireret af Loomis-metoden, som er en ret god metode til begyndere. Men jeg bruger den også ofte, hvis jeg skal tegne hoveder fra en lidt mere kompliceret vinkel. Som sagt starter vi med at tegne en bold, som skal være en simplificeret udgave af den del af kraniet, hvor hjernen sidder. Som vi kan se fra forsiden og fra siden, så passer en bold ikke helt perfekt, men det kan vi ændre på. Herefter skal vi forestille os, at vi skærer siderne af bolden. Vi tegner nogle streger, der ikke er helt lige, men som går lidt indad. Herefter foreslår jeg, at vi tegner en streg, der går ned gennem midten af hovedet. Den kan vi kalde for en centerlinje. Og herefter tegner vi en streg, der går tværs gennem midten af bolden. Det er vores øjenbrynslinje. Så kan vi viske siderne ud, så de ikke er så tydelige. Det her kors, vi har fået her i midten, med vores centerlinje og vores øjenbryn, det er faktisk rigtig vigtigt, fordi det hjælper os med at finde midten af hovedet, når vi skal til at dreje hovedet i forskellige retninger. Hvis vi kigger på vores kranie igen, så kan vi se, at kæben og hanen befinder sig et eller andet sted, sådan under bolden. Hvis vi skulle tegne bolden over kraniet, så ligger vores hage et eller andet sted hernede. Men i stedet for bare at gætte os frem til, hvor den er, så kan vi tegne en streg her fra der, hvor bolden og siden af bolden er skåret af, over til den anden side. Så har vi faktisk nogenlunde der, hvor næsen er. Så kan vi bruge afstanden fra vores øjenbrynslinje til vores næselinje til at finde toppen af hovedet, til vores forgrænse, og samme afstand til at finde vores hage. Sådan cirka hernede et eller andet sted. Måske lidt længere nede. Generelt set, når vi så skal til at finde der, hvor hagen og kæben sætter sammen, så kan man normalt tegne en linje herfra, der hvor bolden og centerlinjen mødes. Tegne en linje på tværs.
og så plejer de nogenlunde at gå ned her. Men vores kranie, vores reference, har en meget lang kæbe, meget maskulin kæbe. Så vi kan bare tegne lidt længere ned og lave sådan et lille hak ind. Så er vi nogenlunde samme som vores referencebillede. Når vi kigger på vores kranie herovre, jeg laver lige en simplificeret udgave af, hvad vi er kommet frem til indtil videre. Så er der også nogle andre linjer, som vi skal lægge mærke til. For eksempel vores mund, som går nogenlunde hernede i slutningen af cirklen. Og vores øjne, som er cirka i midten. Der er vores øjenbryn og næselinje. Hvis vi så skal se på kraniet fra en anden vinkel, for eksempel fra siden her, så kan vi starte med cirklen igen. Men som vi kan se, så passer cirklen ikke helt perfekt, fordi kraniets form er lidt mere aflangt, så vi kan lige gøre vores cirkel lidt mere aflangt. Nu snyder jeg lige lidt og gør det her på computeren. Sådan der. Og så lige som før, så skal vi have fundet vores centerlinje. Den går herude. Den går her langs ansigtet. Vi skal have fundet vores øjenbrynslinje, som går gennem midten af bolden igen, ligesom før. Det vi faktisk også har glemt at gøre, det er, at vi skal skære siden af. Så det vi gør, vi har tegnet en cirkel inde i cirklen. Og det skal altså forestille at være den cirkel, den del af cirklen, som vi har skåret af forfra. Og så kan vi gøre noget smart. Vi kan tegne en linje, der går ned, så vi får et plus her i midten. Og det kommer altså til at blive til vores kæbe. Og igen, størrelsesforholdene er de samme, og der hvor vores afskårne del af bolden ender, så her, der kan vi tegne en linje. Det har vi altså vores næse her et eller andet sted. Vi skal forestille os, at vi har skåret den her del af. Og så kan vi bruge afstanden fra brynet til næsen til at finde vores hage. Vi kan bruge samme afstand til at finde forgrænsen. Jeg tror lige, at kæben skal være lidt længere. Når vi kigger på hovedet nedefra, så er der ikke så meget, vi kan gå efter. Vi kan tegne vores bold her. Så kan vi sige, at vi kan se, at der er en kæbe, der går ud her. Så har vi et stort tomrum der, hvor vores hals skal være. Det er jo ikke en vinkel, vi kommer til at bruge særlig meget, fordi det jo ligesom kræver, at vi kan se igennem hovedet, eller at hovedet er i en ekstrem vinkel. Så det er ikke så vigtigt at kigge på det her. Men det er meget godt at huske på, at der altså er det her hulrum her ud af kæben. Og det får vi at se senere. Den sidste vinkel starter vi også med en cirkel, fordi den afskårne del, vores bold, den tegner vi ved at tegne en aflang cirkel på siden. Vi finder vores øjenbryn, og vi finder vores centerlinje cirka der. Vi kan forestille os øjenbrynet er her. Hvis vi tegner lidt over. Der, så har vi vores hoved. Vi har vores afskårne del af cirklen. Tegner vores øjenbryn. Tegner vores centerlinje. Så ligesom når vi kigger på hovedet fra siden, så kan vi også tegne en linje, som bliver til vores kæbe. Og ligesom før, så har vi også vores næse, og vi har vores hage. Så vi kigger fra der, hvor vores afskårne side er, så finder vi vores næse, og så vores hage et eller andet sted hernede. Så forbinder vi hele munden. Den her metode kan vi så bruge til at finde hovedet fra hvilken som helst vinkel. Lad os kigge på nogle eksempler igen. Så starter vi med vores bold, vores centerlinje.
Så skal vi have fundet et øjenbryn, som er i midten af bolden. Så skærer vi siderne af. Så laver vi en linje, der bliver til vores næselinje. Så samme afstand får vi til at finde hagen, der er et sted hernede. Så forbinder vi hagen. Så kan vi så gå videre med at finde detaljerne som ører, næse og mund. Kigger vi på det her næste hoved. Vi starter igen med en bold. Vi kan se her på hovedet, at siden, det her er siden af bolden, der er skåret af, fordi hovedet vender den vej, ikke den her vej. Så vores bold skal også kigge den vej. Så vi skal have hovedet, siden af hovedet. Så kan vi tegne, se at der er vores øjenbryn, der ligger her. Og vi har en centerlinje, der ligger her. Og vi har en næse, der ligger her et eller andet sted. Så samme afstand fra øjenbryn til næse bliver vores hage. Her. Vi tegner en linje. Og den sidste, som er lidt sværere. Vi kan se, at hovedet ikke kun vender opad, men det vender også lidt som om det går den der vej rundt. Så det vil sige, når vi tegner vores bold, så den afskårne del af siden af hovedet skal faktisk være lidt højere oppe. Så vi tegner den heroppe. Og vores øjenbryn har faktisk sådan en bue. Lidt buet form. Og vores centerlinje ligger helt herude på siden. Så har vi vores kæbe, som vi kan se går lidt ned. Meget lige frem her. Og så kan vi se, at vi kan faktisk også se den anden side af kæben. Så det vi gør her, det er, at vi tegner lige den del af kæben, som vi kan se. Og så kan vi tegne en lille bue her, der forbinder de to. Og vi finder vores næse. Et eller andet sted der. Lad os prøve at tegne nogle hoveder uden reference. Så vi tegner vores bold. Så hvis vi for eksempel vil sige, hvis vi har et øjenbryn, der går hernede, så vi kigger nedad, og en centerlinje her, så ved vi, at den afskårne side skal være herovre et eller andet sted. Der. Så finder vi vores næse et eller andet sted her, og vores hage et eller andet sted her. Så kan vi forbinde siden af hovedet og vores kæbe. Vi kan tegne noget, der kigger den anden vej. Kan vi for eksempel starte med at se den afskårne side der, og vi har et øjenbryn der. Her til sidst kan vi så for eksempel kigge på nogle forskellige stilarter. Så i stedet for at have vores øjenbryn i midten, sætter vi det lidt længere ned. Det her skulle gerne give et lidt mere Disney-agtigt look. Vi kan måske også tegne et hoved, hvor hele cirklen
af hele hovedet. Som sagt er der endeløse muligheder for, hvad I kan gøre. Jeg vil foreslå, at I kigger på kunstnere, som I godt kan lide. Find ud af jeres egen metode at gøre det på. Det var alt for denne gang. Mange tak fordi I så med, og god tegnelyst, og vi ses i næste video. Hej hej.